Velkommen til Naturnørd. Jeg er taget ud til Varde Å, som I jo kan se, en fantastisk å. Men der er noget knap så fantastisk herude, fordi nede i dybet, der er den her signalkrebs, den invasive art, som er på EU's dødsliste. Og jeg har en kollega, som bruger lidt tid på den her signalkrebs, fordi at, både fordi, at det er jo rigtig godt at få det udryddet, og så samtidig så smager den godt, og han sidder lige her, kan jeg se. Hej Jonas. Der er du. Hvad er du gang i? Jamen jeg er lige ved at sætte madring på nogle af de her krebsetegner, vi har herude, fordi at jeg har nogle mennesker, der skal med ud og se det her, opleve det her i morgen. En gruppe eller hvad? Ja, som skal med og se, hvordan man kan fiske den her og opleve åen. Så derfor sætter vi lige dagen før nogle af de her tegner eller roser til dem. Det er ikke sådan noget, lige alle må gøre. Man skal have en dispensation til at bruge den, men det har vi. Og det er med øde yngel, kan jeg se. Ja, men det er, vi har hvad hedder det, øde og opdrette øde, som kommer fra dambrug, der hører til lige her, ikke ret langt fra. Det er nemlig, fordi vi ikke vil, vi skal ikke have fisk ind fra andre vandløb herude i, for at undgå, at der kommer sygdom og sådan nogle ting. Altså derfor skal man helst bruge fisk som, til madring, som kommer fra samme å af. Så nu er jeg lige ved at gøre det hele klar, inden jeg med madring. De dufter lidt, de her fisk. Så jeg gør det lige klar. Vi har nogle specielle pinde her, hvor man kan se, hvem det er, der fisker med dem. Og så skal vi finde et godt sted, de skal ud ned i åen. Og de skal gerne ud et sted, hvor der er lidt dybt og lidt strøm. Og hvor vi ved, at de her krebs, de bor huler ind i brinken. Så det er lige der omkring, at vi skal sætte dem. Så jeg starter lige med at smide nogle sten herinde i. Fordi der er jo godt med strøm i åen, så skal vi have holdt dem nede. Og så tager jeg et stykke fisk, en øje. Og stykker lige et stykke stoltråd igennem. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke stikker ned i min egen. Ja, her sidder du lige et tegn. Men hvad siger du til? Kan jeg ikke lige komme med i morgen og så lige tømme de her tegn her? Jo, det må du gerne. Det må du gerne. Så hæng på, fordi vi venter lige til i morgen. Fordi så ser vi lige, hvor mange krebs vi fanger i de her fem tegn. Så hvis vi ser, hvad vi fanger af signalkrebs, så hæng på. Mit navn er Jonas. Jeg er naturvejleder, og her kan du følge min hverdag i naturen. Hver dag forsøger jeg at blive en lille smule klogere. Ønsker du også det, så følg med her. Velkommen til Naturnørd. Og så er det dagen efter. Jeg er taget ud til Varde Å igen. Morten, han går hernede med hans gruppe, som han har haft en tur med. Jeg kan godt sige, jeg vil godt allerede afsløre, at vi satte ikke kun fem tegn i går, vi satte 10. Og de har allerede tømt de fem af dem. Ved mange de fangede? 120! Og de har spist næsten alle sammen. Det er jo det der med, if you can't beat them, then eat them. Og de her signalkrebs, det er jo en rigtig, rigtig invasiv art, som smadrer vores vandløb. Så vi vil rigtig gerne af med dem. Og en måde at komme af med dem, det er jo ved at æde dem. Simpelthen, eller spise dem, som vi mennesker jo gør, vi æder ikke. Men vi mangler at tømme de fem tegn, som vi satte i går sammen, hvor I så en af dem. Så dem går vi ned og tømmer nu. Så og med så mange de fangede i de fem andre, det var også helt vildt så mange de fangede. Der var 32 i en. Så tror jeg godt at love, at der også er noget i dag, men vi går og finder ham. Så har jeg fundet flokken. Ser de ikke meget mætte ud? De har spist rigtig mange. Men vi er kommet ned til den første. Den er lige herinde i dybet, så nu bliver det spændende. Nå Morten, lad os se, hvad der er i den første. Se, om der overhovedet er nogen i den her. Det ved jeg ikke, om der er. Det må vi se. Der ser ud til, at der er en del i hvert fald. Lad os lige prøve at se her. Der er i hvert fald mere end 10. Der er også mere end 20, tror jeg. Lad os få den åbnet op og kigge på den. Ja, ret effektive de her tegn her, må man sige. Og der er heller ikke meget øret tilbage, da den er fuldstændig udhulet. Virkelig hygget sig hernede. Der er kommet rigtig mange herinde. Prøv lige at se. Der er også en basse her. Prøv lige at tjekke den her. Vi ser om det er en han eller hun. Det var også en han, den her. Mega. Ej, der er mange. Desværre er der mange. Men det er jo godt at fange dem, men det er lidt ærgerligt, at der er så mange. Er du klar til at kigge ned i Jonas, når vi hælder dem ud? Ja. Nå, hvad siger den? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Hvad giver I? 26 i en tegn. Altså, der skal ikke ret mange tegn til, at man kan blive mæt. Det er jo super godt, vi får dem fanget. Men det er jo super trist, de er her. Men nu gør vi en indsats. Vi æder os ud af problemet. Vi kommer hen til nummer 2 tegn. Vi kigger i den. Lad os få den op. Der er også gevinst. Knap så mange, men trods alt stadigvæk fangst. Lad os se. Prøv at få den åben her. Se. Ja. Der er ikke lige så mange som den anden. Det behøver der heller ikke være. En 10 stykker er der i hvert fald her. Ja.
se. Ja, 10 stykker. 1, 2, 3, 4. Se her, det er den en god i. 5, 6, her har vi også en dreng her. 7, 8, 9, 10. Det er en stor hund. Kæmpe hund, den. Og her har vi en hund. De er gode at få væk. Vores avlshunder. Altså det går over de invasive, men de er så ret flotte, og så smager de fantastisk. Ned med den til de andre. Og vi er kommet frem til nummer 3. Lad os se. Sidder godt nede i dybet dernede. Altid spændende at se, hvad der bliver hævet op. Åh, den ser også god fyldt, den her der. Vi tager bare lige en kig ind her, så får I et tal til sidst. Ah, der er en 15 stykker. En 15 stykker. Vi er kommet hen til nummer 4. Lad os se, hvad den giver. Altså, vi behøver sådan set ikke flere. Vi har rigeligt, men det er jo godt at få dem væk. Lad os se. Der er ikke så meget. Nej, der er nogle store nogle i. Der er nogle kæmpe i. Nogle kæmpe i her. Prøv at se. Det er ikke så meget. Der er en 10 stykker. Skal vi lige have åbent her, lige så stille for den. Hælder vi den bare lige ud. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 styk. Vi hiver den 5. op. Lad os se, hvad den giver. Der er også en 10 stykker. I får lige et samlet antal her om lidt. Prøv lige at se. 5 tegn, det gav den her store spandfuld her. 5 sølle tegn i 1 døgn med 1 øde i hver. Det er jo helt vanvittigt, så mange der er. Hold da fast, mand. De er fanget på 50 meter obred. Hele spanden her. Og det er sådan en stor murbalje. Der er bare mega mange herude. Kan I se, at vi har et problem med de her signalkrebs? Der er mega mange. Morten han siger, med de 5 andre tegn, plus de 5 tegn, vi har tømt her nu her, så har de fået fanget ca. 170 signalkrebs på et døgn i 10 tegn. 170 styk. Det er helt vanvittigt. Hvis I selv vil blive noget klogere på signalkrebs, så skal I huske til Varde Å dag i år. Der handler det om signalkrebs, man kan faktisk komme ud og prøve at fange dem selv. Plus, hvis I er pædagog i en børnehave eller i indskoling, så har vi faktisk nogle kribble-krable kursuser i år, hvor vi også sætter en lille bitte fokus på nogle af de her dyr, vi har i vandløbet, blandt andet signalkrebs. Men følg med på vores Facebook-side, naturkulturvarde.dk, eller ja, på den hjemmeside, eller på Facebook-siden, der kommer alt muligt info. Så, men tak fordi I kiggede med, vi ses snart igen. Hej!